Hej og velkommen tilbage til Brødrene Sovs. Det er blevet lørdag, og vi skal varme en sovs. Lad os se, hvad Brians røv den gemmer på i dag. Kom så. En tomatkrydersovs. Du har da for meget at spise, du har. I dag der skal vi varme en tomatkrydersovs og lave den, og se, hvordan den smager. Det er lidt spændende. Er det en rigtig sovs, det her? Ja, der står sovs på, så jeg tænker, det er en rigtig sovs. Det, vi skal bruge til den, hold lige, Brian. Så gerne. Det er en grøde, en af de runde, en piskeris. Lad os få løgerne op i grøden. Skal jeg hælde? Ja. Denne her sovs, den kan godt være lidt sværere at lave. Prøv at duft. Den dufter faktisk godt. Det dufter af tomat. Ja, den er soltørret tomat. Det kan godt være, den dufter godt, ikke? Men den ligner lort. Så dit lort sådan? Ja, på en god dag. Så skal den egentlig bare varmes. Jeg kunne godt forestille mig, at den her skulle have lidt mere. Men så er det altid godt, at den bare skal have fuld Rebecca. Brian. Tak skal du have, Kasper. Og du fyrer bare op. Jeg tør lige op herover, hvor du har rodet til. Ja. Den er godt nok meget tyk, den sovs her, Kasper. Så passer den til dig jo. Ja. Det var det, jeg tænkte. Det var det, du tænkte. Jeg skal nok lige filme med GoPro. Ja. Den er meget, altså den er meget sådan tyk. Er den meget tyk? Ja. Den skal bare have godt med Rebecca. Ja, okay. Ro på, Brian. Brian, ro på. Det er godt, den er boblet over, Brian. Den bobler på livet løs. Er den færdig? Jeg har lige taget den af i hvert fald. Hvordan dufter den? Det dufter pesto. Den dufter som sådan en rød pesto nu. Jeg hader pesto. Jeg er heller ikke glad for det. Serverer du? Så gerne. Kan du komme lidt frem? Ja. Det er godt nok tyk. Ja, det ligner lort. Ja. Så. Spil det igen. Ja. Jeg tænkte, at nu da det var en tyk sovs, så skulle du have den med mest i. Nå, hvorfor det? Fordi du er tyk. Men lad os smage på habigussen. Hvad er det? Siger man ikke det? Habigussen, det har jeg aldrig hørt. Habiguss? Nå. Tænker du på habengut? Ja. Om det er sådan en ting, man har. Lad os smage på habigutten. Kasper, det er ikke, man kan ikke smage på. Hold nu kæft og drik. Det går ikke ud. Og du går en højere lomme. Jeg smager bare kraftigt af tomat. Jeg tror faktisk, den kunne være god som topping på en pizza. Den er slet ikke slem. Den er meget lækker. Den kunne være god som, jeg tror, den er god som topping på en pizza, faktisk. Ja. Hvor mange saucebrev vil du give den? Altså, kom op med, hvad vi skal bruge den til. Hvis vi snakker topping på en pizza, så vil jeg godt give den 4. Mm. Hvis vi snakker som en sovs, jeg skulle hælde oven på et eller andet end pasta, så vil jeg nok give den 2. Sådan for tomatet. Ja, jeg giver den en 3'er så. Ja. Jeg kan ikke sige det samme, som du lige har stået og sagt, så jeg giver den 3. Det ja, det tog meget lang tid. Tak fordi I valgte at se med på... Hov, der fik jeg lige noget sovs. Tak fordi I valgte at se med på det her afsnit af Brødrene Sovs. Vi ses på næste lørdag, hvor at vi skal varme en tusse eller sådan noget. Eller det er et andet sovs. Men brødrene sovs signing off. Sovs? Ej. Brødrene sovs signing off. Peace.